Jeg vil vise, hvordan man laver en usynlig sammensyning. Det kan man gøre, når man skal sy noget, som har forskellige strikkeretninger sammen. Jeg har altså en, der er strikket på den ene led og på den anden led, og dem vil jeg gerne sy sammen. Jeg gør det, at jeg syr først i det stykke, som vender ind mod mig selv. Og når jeg syr sammen på den her måde, så gør jeg det, at når jeg lige starter, så syr jeg ude fra kanten, og så syr jeg ind i midten af en maske. Og en maske består af et V, og det er syr ind i midten af V'et. Når jeg så skal sy stinget ind i den, der så ligger vandret eller vendt på den anden led, så syr jeg ind over min kantmaske og går ind og fanger 2 lodrette tråde, som egentlig består af hele knuden, når jeg har strikket knudekant. Og så syr jeg igennem de 2. Jeg strammer ikke tråden til, fordi trådens længde på den maske, jeg er ved at sy, den skal have samme længde som de masker, som er strikket nedenunder. Jeg syr ned der, hvor jeg kom fra i masken, altså ned i midten af V'et. Og så fortsætter jeg med næste sting op i midten af det næste V. Så trækker jeg tråden til, så den får den længde, eller højde kan man kalde det, som de strikkede masker på det stykke, jeg sidder med. Og når jeg syr ovenfor, så syr jeg ned der, hvor jeg kom fra før, og igen syr 2 tråde, det der svarer til en strikket knude, strammer til, og syr ned i midten af næste V, og op ved det næste. Og sådan bliver jeg ved, så I kan se, nu er der faktisk kommet 2 masker, som følger de strikkede masker på det, jeg sidder med. Så jeg syr videre op og syr det, der svarer til en knude. Og så går jeg ned og syr midt i V og op i næste V. Og det kan man sige, man kan se her, det er jo, at man kan se, at maskerne ligger der, fordi jeg også har valgt at sy med en anden farve. Hvis man syr med den samme farve, som jeg jo nok vil anbefale, så giver det bare en flot sammensyning, som netop virker usynlig, fordi det ser ud som om, at tingene ligesom er strikket sammen. Jeg fortsætter simpelthen med at sy hele vejen hen. Og her kan I så se min sammensyning, som jo virker usynlig, fordi det ser ud som om det hele hænger sammen fra det strikkede. Og I kan se, det jeg vender ind mod mig selv, hvor altså maskerne går igennem. Og hvis jeg vender den, og så kan I se på den anden side, at der ligger sammensyningen helt fint op af nummer 2 maske. Og jeg har ikke nogen steder syet ind i den maske. Så jeg får det flotteste resultat.